Flere hundrede danske modebloggere kæmper dagligt om læsernes opmærksomhed og om at være de mest unikke og stilfulde på nettet. Gina Jacqueline Jensen er med flere tusind daglige læsere en af de mest populære modebloggere. Måske fordi hendes blog ikke kun handler om mode. Ginas læsere har nemlig set hendes soveværelse og hendes dagligstue, og de har fulgt med i hendes spiseforstyrrelser og i hendes stofmisbrug. Men hvorfor vælger man at blotte sig fra inderst til yderst på nettet? Og når man har truffet det valg, er der så overhovedet noget, der længere er helt privat? Jeg ved godt, at jeg selv fylder ret meget. Små ting, altså detaljer, betyder meget for mig. Jeg har tit sådan søgt noget selvindsigt på en eller anden måde ved at spørge ind til mine bedste veninder og sådan, hvordan ser folk helt mig? Hvad synes folk om mig? Jeg elsker, når de skal svare. Gina Jacqueline kender alle sine vinkler. Det er nødvendigt, når alle kan se en med ganske få klik. På en dårlig dag er der 2.000, der ser hendes outfits og læser hendes tanker. På en god dag er der 12.000 tilskuere i hendes liv. Hun tager billeder af sig selv med selvudløser, og få minutter efter ligger billederne på bloggen. Det var glæden ved tøj og mode, der for snart 2 år siden fik 20-årige Gina Jacqueline til at oprette en modeblog. Det er en vintage kjole fra Givenchy. Men ud over tøj bliver der efterhånden også plads til de mere personlige indlæg. Hen ad vejen er der kommet flere og flere refleksioner ind over, og det er egentlig ikke noget, jeg har tænkt over indtil, at jeg egentlig sådan stod i det og tænkte, hold da op, nu kender mine læsere mig måske bedre, end nogle af mine venner gør. og det er selvfølgelig lidt underligt. Men på den anden side er det også sådan, at jeg ikke lægger skjul på ting, og så kan jeg bare ikke se nogen grund til ikke også at dele det der. Efterhånden er det næsten blevet terapi for modebloggeren at dele ud af sig selv på nettet. Selvom det nogle gange er nogle hårde ting, som jeg deler med folk, så er det meget sådan terapeutisk for mig på en eller anden måde. Her på det sidste er jeg blevet mere og mere bevidst om, at det er det, og det må det jo være. Ellers er der jo ikke nogen logisk forklaring på, hvorfor man skulle have lyst til det på den måde. Jeg har sådan kunne hjælpe mig lidt med at afslutte kapitler og åbne nye kapitler, og sådan, fordi at det er ligesom, at når man har skrevet det, så gælder det, ikke? Det betyder, at erfaringer med anoreksi og hashmisbrug er tilgængeligt for alle. For i Ginas verden er stoffer og spiseforstyrrelser ikke et tabu. Og det har gjort, at helt ansigtsløse folk pludselig har en holdning til hendes person og en kommentar til hendes indlæg. Og det er ikke altid nemt. Der vil jo altid være utrolig mange folk, som har i røven. Altså. Men i virkeligheden, så kan folk jo godt finde ud af at snakke pænt til mig, og føler også sådan respekterer mig, og selvfølgelig. Og derfor kan det være utrolig svært at skulle arbejde med anonyme kommentarer, som bare er utrolig sådan respektløse og sådan noget, fordi at det er ikke ligefrem det, jeg er vant til i virkeligheden. Men selvom det kan se ud som om Gina slet ingen grænser har, er der ting, som hun ikke vil dele. Hvordan hun tjener sine penge, og hvilke mænd hun dater, kommer for eksempel ikke på bloggen. Og de få hemmeligheder, hun har, skal ingen vriste fra hende. Der var en pige, der påpegede på et tidspunkt, at nu havde jeg lagt hele mit liv ud på nettet, og så havde jeg ikke krav på nogen som helst grænser eller noget som helst længere. Og det er jeg dybt uenig i. Bare fordi, at jeg har lagt en masse ting ud, at jeg så ikke har krav på nogen som helst grænser eller noget som helst længere. Jeg har krav på alle de grænser, jeg overhovedet har lyst til at sætte. Og jeg synes, det er noget forbandet på, så jeg ikke skulle have krav på noget som helst, bare fordi jeg vælger at dele noget med folk, så det er jo ikke fordi, de må tage det hele af mig eller noget på den måde. Og Gina blogger videre, også selvom hendes læsere kan være lede eller forlange mere af hende, end hun vil give. For når der er et outfit, der fungerer, eller et problem, der nærer, så kan det bare ikke holdes inde. Ikke i Ginas univers. Også grunden til, at jeg nogle gange kan komme med nogle lidt ekstreme udtalelser osv., det er virkelig, fordi jeg ikke kan holde min mund. Altså. Så det er jo bare heldigt for mig, at jeg har en blog, hvor det er, at jeg ved, at der er masser af mennesker, der læser med, så det hjælper jo både for mig selv at få skrevet det ned, men det hjælper lige så meget, at jeg ved, at der er nogen, der læser det også, og gør sig en masse tanker om det, og så er det jo klart, at nogen vil elske en, og nogen vil have en, og sådan vil det jo altid være.